Min mand fik Alzheimers sygdom. Jeg fandt ud af, at han havde været flov over, at han ikke længere kunne huske det, han plejede at kunne huske. Han kunne ikke længere jonglere med de tal, som han havde kunnet før. Den var meget tabu. Vi hørte faktisk flere, hvor Alzheimerforeningen skulle sende deres medlemsblad ud til folk, uden at de måtte sætte logo ud på, fordi naboerne eller postbudet skulle ikke se, at de havde Alzheimer inden for dørene. Åh, var selv sådan en, der ikke ville snakke om det i starten. Og da han lærte andre at kende med den samme sygdom, så ville han godt snakke om den. Så vi synes, det var vigtigt, at folk lærte sygdommen at kende og lærte at tale om den, så man ikke, det ikke var noget, man var flov over. Og så det der med at hele tiden fokusere på, jamen det er jo stadigvæk den mand, som jeg forelskede mig i, som er der, og behandle ham med den respekt, som jeg altid har gjort, og med værdighed, selvom han forsvinder og går nærmest i barndom, ikke også? Og så bevare den der værdighed, det tror jeg faktisk er rigtig vigtigt, men det kan godt være svært.